sådan her. Ja. Vi spiller et andet spil, som egentlig er single player, men det er lidt svært at styre det hele tiden, så vi... Okay, du kan jo fat der. Men du skal hoppe med. Jeg skal svinge. Det var teamwork. Teamwork. In your face. Skal du svinge dig? Hop. Fantastic teamwork. Så skal vi gå ned. Så skal vi skynde jer lidt derhen. Okay, vi kan bare lige fat der. Det easy shit. Kom af. Tag den af. Biggies. Hvad var en bedste spil? Prøv så fat der, så kan vi måske svinge os op og fat i den anden. Nej, du skal hoppe. Du skal ikke. Du hopper efter. Nå, det må jeg også fat. Giv op, robot. Easy shit. Sådan. Okay. Okay, jeg tror, der skal stå heroppe. Så skal du gå ned, men du må heller ikke blive kvist. Du bremser det hele, Malte. Det er ikke noget vildt her. Den der. Nu bliver din hund kvist. Det ser lidt ekstremt ud, det her. Det er flat. Squashing. Shit. Crap. Nej, vi skal gøre det lidt tidligere. Da. Så skal du skubbe dig selv lidt tilbage. Bitches. Du kan også prøve at se, om du kan svinge dig over den. Du kommer til at gå Dumbass. Du kommer til at gå af den igen. Okay. Tag med! Hey, prøv lige noget. Jeg tror lige, der er fundet ud af noget. Prøv at se. Du kan vist suge dig selv op og ned. Prøv at se. Så kan jeg suge mig selv op. Okay, hop af. Nu. Yeah! Okay, grib fast på den. Du skal gå ned. Okay, jeg kan gøre den længere. Prøv lige. Prøv at gribe fast. Grib fast. Prøv at lade være med. Kom on. Så skal vi svinge os derhen. Okay, det gør jeg. Det gør den. Det er måske lidt godt. Og 3, 2, 1 og sving. Hvordan kan man... Damn. Du skal være længere i et sving. Ja. Okay, den har en smiley på. Okay, det bliver lidt svært. Okay. Nå, vi kan gribe fat i raketten. Kan vi gribe fat, så kan vi svinge os igen. Den trækker sig også nedad. Du skal ikke skubbe dig op. Den fag! Bro, parkour. Prøv at se, om vi kan tage fat. Det skal være lidt kortere. Bro, parkour siger jeg bare. Shit. Der skal vi svinge os sådan rigtig hurtigt.
Du skal svinge der. Du skal løbe fremad med. Tro på kur. Og så er vi til fat i. Det skal vi have fat i. Ups. Nej, jeg troede du ikke så slap det bare. Jeg vil svinge mig. Og det her spil, det kan man finde på Mad Max Games. Det var mega sjovt. Okay, prøv at give. Okay. Jeg er en mission point. Men prøv at se om vi kan gribe fat i dem der. Okay, det kan vi. Robotkur. Du skal styre den der ned i. Nå, jeg er på den måde, ja. Okay, bare rulle, kommer man det. Fuck! Hvis du skal slippe med den, er lige på vej. Ups. Nu er den glad. Yay! Nej! Give up, robot. Ja, det hedder det. Hop ud. Okay, jeg gør den lige lidt længere. Og jeg har faktisk aldrig kommet så langt. Okay. nå, på den måde. Nå, jeg skal bare gå ud. Ups. Nej! Nej! Woo! Okay. Jeg husker, vi ikke skal optage mere. Vi skal heller ikke optage. Kom. Det var også rimelig godt på. Prøv nu. Prøv lige det der. Så gør vi sådan her. Så hopper jeg. Okay, det her det er sygt. Okay. Men du skal længere op, for vi skal også fat i den her. Okay. Den er syg. Pænt sygt. Pænt syg. Pænt sygt. Pænt sygt. Ej, det mangler en møg. Det er sjovt, det. Du skal hoppe ud af på samme tid. Ja, sidst. Okay, for lige der. Nej! This is very difficult. Du skal ikke svinge det for meget derhen. Jamen, det er lidt svært. Nå, på den måde, nu forstår jeg det. Du skal bare fat i den der, så er det bare... Så svinger man lidt op, og det er bare... Alright. Fuck om fat. Det er meget gammel læseren. Okay, det er mig, der afhænger af nu. Det er meget svært. Men det kan jeg... Jeg kan ikke, du skal også være perfekt timing, faktisk. Det skal også være så... Det skal være så der, når den og den væk, så er vi også derhenne, faktisk. Nu! Ui, du var tæt på! Give up, robot! Nu! Okay, nu er det... Nu er det rigtig svært. Nej! Du er for langt nede! Det er også dumt med dig, du så sprang mig noget der. Dammit, vi er også for langt nede der. Det er dem for langt nede til. Ui, dammit. Damn that. Kæft, vi er dumme i det her. Nej! Og der er link til hinandens kanaler i den sted.
beskrivelsen. Det vil sagt, at det er beskrivelsen, for vi har fundet ud af at lave længe i videoen. Ja, det kan kun være... Det kan kun være til video. Nej, det kan jeg. Nej, du kan også godt få den link til. Og nu! Nej! Jeg havde lidt for jorden der. De to mine vores venner fra gaden. Okay, opsving! Det er sådan en bøsse laser. Jeg kan ikke høre. Jo, jeg er så dum. Min baggrund er en bøsse. Ikke på den her computer, men på en af skolens. Ja. Det er en mand, der stikker bag sin finger ind. Nej! Hey, jeg skal bare svinge mig længere op der. Okay, når vi får fat i den, så tager det bare helt stille, ikke? Det er fucking svært, fordi det er egentlig et single player game. Nu! Vi prøver at time det. Okay, helt stille, helt stille. Sving! Den er, ja, svært. Hvor svært vi der laser. Så skal du trække helt vildt hurtigt op der. Jeg glemte at trykke. Okay, nu skal vi lige til en lille snak. Okay. Når at jeg siger til, så sving, så svinger du. Så svinger du op og kommer færdig. Okay? Mm. Og sving. Du skal sige til. Ja, okay. 2, 3, op. Okay, det var godt. Så svinger jeg lige lidt længere ned. Så når den er fri, så svinger jeg. Og lige så snart, så kan du spille den. Lige min idiot! Okay. We are going. Oh, well. Nej! So fucking close. Vi behøver ikke 40 mønter der. Vi skal bare igennem den her bane nu! Okay, det svinger mig lige lidt længere op, så... Okay, lidt længere op, så burde det... Nej, lidt længere ned. Sådan der, det Vi behøver ikke få pengene, mand. Nå, det er fordi, at der vi skal nå at svinge os ind. Op, op. Ja! High five! Oh. Sådan der. Okay, hvad er det her? Ja. Okay, der kan vi lige så godt tage. Sving! Ja. Nå, det er fordi, vi skal have alle. Ja, Sving det op på væggen. det kan jeg ikke, men vi skal over til træerne nu. Det er dig, der skal svinge. Okay, jeg laver lige lidt længere. Er det du vil have? Vi skal have træerne. Okay, lige der lidt. Sving lidt længere. Okay. Vi må ikke dø. No! Okay. Sving. Boss. Det er bossen, du skal ned. Du skal derovre. Kom ind i bossen. What? Prøv at gå ned på den der. Nej! Jeg tror, jeg får tage fat i det. Ups. Okay, færdig på også. Okay. Vi kan prøve på. Oj, det er så der, han har grebet fat i den. Ja, han har grebet fat i den. Let go! Okay. Ja! Du kan styre den! Ja! Ja! Du skal ramme de der!
Uden at vi selv rammer dem. Dem alle sammen. Du er svært. Okay, det er det vi skal. Nu, hey Malte, vi prøver at blive prøvet. Ja, så prøver vi. Ja. Det er selvfølgelig sko. Okay, hvordan gør man det her? Nå, det var sæt. Eller A. Og du kan gøre den længere og kortere væk, så gør man ned. Det var du. Hvad er dit job der? Nå, er det rigtigt? Prøv at se, om du kan få fat igen. Ja, måske. Okay. Oh shit, man. Styrer du lige ham? Og så styrer du ham ind i de der. Nej, jeg skal ham opad. Opad, for helvede. Nå, jeg skal opad. Jeg klarede den. Ja! Yeah! Awesome giant key! Hvis du giver slip nu, så er du død. World 1 complete. Oh my god. Det var kun number 1. Okay. Vi skal lige være slut den her. Vi bliver nødt til at slutte nu. Hej hej.